Er du klar? Ja, Værsgo. passer på. Ja, det er godt. Kvang, kvang. Ui. Hej. Hallo. Ja. Hej. Hej lille Kvang. Hej. Du er nysgerrig. Hva? Det er dejligt. I hygger jer og går tur. Det er godt. Vi har fine horn. Nu kommer store også der. Dung, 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 dung. Dung, dung, dung. Ej, den er sød her. Dung, Den dung, hvide ja. farve. Med Ser godt ud. ansigt. Ja. Hvide ansigt. Ja, sød ansigt. Hvid Ansigt, ja. Skal passe på banden eller? Ja. Hej med jer. Det ligner, han har briller.